Jeg er på vej til Odense. Vi har premiere i dag på Linses talkshow uden filter, og jeg glæder mig sindssygt meget. Vi har været en del måneder om at planlægge det her, og det kom egentlig fra, at vi sad, mig og Linse, skulle planlægge hendes brevkasse, sådan en videobrevkasse til hendes website, og snakke om, at det skulle være sjovt at tage ud på en live-turné og møde hendes fans, så de kunne få lov til at stille spørgsmålene. Og det er så det, vi har premiere på i aften. Og ja, grunden til, at jeg sådan også er lidt spændt på det, det er, fordi jeg bliver en del af det her talkshow. Det er mig, der skal byde velkommen. Det er mig, der skal rage rundt med mikrofonen, når publikum skal stille spørgsmål. Det er mig, der skal styre alt, hvad der skal være i teknik. Så det er sgu lidt noget andet, end jeg plejer at lave. Men jeg tænkte, at jeg ville prøve at tage med på den her tur, så jeg kunne prøve at opleve, hvordan det hele foregår. Komme med en tur backstage, komme med på scenen, komme med bagefter, og så forhåbentlig få en god oplevelse for det. Så Odense, here we come, premiere, Linses talkshow. Håber, I har lyst til at tage med. Nu er vi så kommet til Odense, og her der er Adam, som vi bruger til at transportere alle møblerne, som vi bruger til det show. Så super fedt, men lad os prøve at gå ind og se, fordi møblerne de skulle gerne stå inde på scenen. Kom on. Så er vi kommet til en magasin i Odense, og nu skal I bare se en super fed sal, som vi skal være oppe i. Så ja, det er bare med at følge med. Det her det er så vores helt fantastiske scene. Her er vi publikum skal sidde i aften. Og så ikke mindst vores helt fantastiske folk her fra Adam, som er i fuld sving med at samle møblerne, vi skal bruge. Ja. Men I kan lige prøve at komme med ind. Men det står ikke, om det skal... I kan lige prøve at komme ind og se, hvor det er, at vi skal sidde herinde backstage. Det her, så der er nok lidt mørkt. Jeg ved ikke, om man kan tænde noget lys. Det kan man nok godt et eller andet sted her. Der. Så nu er jeg klar. Nu mangler jeg sådan set bare, at Linse hun også kommer, men der går nok lige lidt tid. Ja, der er jo mange ting, man skal lave, når man ligesom skal planlægge det her talkshow, og en af mine spidskompetencer, det er helt klart, at skal finde ting til scenen. Og det bliver selvfølgelig de her, hvad var det, det hed? Protea. Protea-blomster. Ja. Det må vi hellere se at få stoppet ned i en vase. Så nu er vi ved at nærme os, at folk bliver lukket ind, og som I kan se hernede bagved, så står der allerede kø dernede, så jeg glæder mig vildt til at komme i gang. Vi kan lige prøve en gang at gå med ind her. Se, vi er lige i gang med at lave prøver. Så er det ved at være tid til at klæde op. Der er stadig godt nok et par timer til vi skal i luften, men gæsterne de kommer om en time. Så derfor så skal jeg i gang nu, og i dag der skal jeg slippe på. Det må jeg hellere. Det vigtigste, Pepsi Max. Og ja, det er mega fedt herovre, og jeg skulle egentlig ikke... Og jeg er lidt nervøs. Jeg er lidt spændt. Men jeg er sikker på, at det nok skal blive pissefedt. Det er nogle fede folk, der er herovre. De er rigtig gode. Så, men jeg må videre med mit dress. Jeg er bare fed. Er vi klar? Ja. Jeg har jo skønt på mig. Hvad er klokken? Jeg ser sgu godt meget. Nej, der er 10 minutter. Præcis. Det er min klasse. Og det er vores første show. Ja, men så. Ikke? Ja, det er fedt. Det er noget. Hvor fanden er ekstra? Nå, nu er der 1 minut til vi skal på. Og vi har haft et problem med teknikken, så jeg håber virkelig, at det virker. Og nu har jeg altså lidt seriøse sommerfugle i maven, men
det er bare afsted. Er I klar? Det lyder perfekt. Jeg skal ikke tage så meget tid, fordi det er ikke så interessant, men min korte historie er, at jeg er bestyrelsesformand og styreværende. Og den var igennem, der lærte jeg Linse at kende. Og vi har kendt hinanden siden i sommers, og skulle lave nogle forskellige projekter. Og et af de første ting, som vi startede med, det var at lave hendes website og hendes brevkasse, hvis der er nogen af jer, der har set den. Og i den proces, så sad vi og snakkede om, at det skulle være fedt at prøve en gang at tage ud i landet, og så lave det her talkshow ude i nogle forskellige byer. Og derfor besluttede vi os for at starte i Odense, så det er premiere i aften. Hej. Tusind tak, fordi I er kommet alle sammen. Og jeg er ude mig på at sige hele dagen. Giv det mit hår. Det er meget orange, ikke? Peter, for pokker, vi skal have nogle mennesker her. Ja. På lyden i mikrofon, det kunne jeg godt. Fordi jeg giver konkurrencen. Jeg bliver mindre, Peter. Jeg vil faktisk godt starte med at stille det første spørgsmål. Tak. Fordi, for vi taler nemlig aldrig sammen. Nej, det gør vi ikke. Fordi det er et spørgsmål, som mange af jer I har stillet. Både dem, der skal med til show, men også via dit website. Og det er selvfølgelig, hvordan er det at blive mormor? Det er det bedste. Så det kan du få lov til at være. Så var jeg så glad. Og lige da jeg løfter hende op, så slår hun verdens største skid og laver sådan en remoulade med mig. Så... Men det var dejligt at få lov. Jeg tror, jeg har røget 20 sten nu. Men det virker dernede fra, gør det ikke? Ja. Så synes jeg bare, der var et rigtig godt spørgsmål fra Victoria. Victoria, er du? Ja. Har du lyst til at komme herop og stille et af dine spørgsmål? Kom den her, så kan du se det der. Må jeg høre spørgsmål? Jeg vil spørge, om du synes, ham tissemanden hedder, når han ligger. Ja, og så det må også bare se det. Fordi jeg har også ikke, skal vi ikke ud over? Nå jo. Du kan jo finde den godt. Ja, det må du godt. Det er min energy dag. Ja, godt. Så nu bliver jeg simpelthen nødt til at præsentere vores hemmelige gæster. Jeg vil gerne præsentere Mopper og Tanja. At du gad at komme, det vil vi gerne sige tak for. Nå, godt. Okay. Det er jo ikke mig, de skal spørge om. Det er jo jer. Er der nogen, der har et par kvalificerede... Jeg har simpelthen en mand, der sidder herinde. Her kan... Er det mig, der snakker? Undskyld. Men hvad synes I, det har været godt? Men prøv, ved du hvorfor jeg synes det? Ved du hvorfor det er godt? Nej, han skal ikke med, nej. Nej, han er godt nok. Ja. Så det er en selfie, og så har vi en t-shirt, hvor Linse også skal skrive autograf på. Ja, skal vi så ikke gøre det herude? Jo. Ja. Det var det. Nå, du skulle have taget et billede med mig, ikke? Nå, det var så det første talkshow med Linse. Jeg håber, I synes, det var sjovt at være med rundt omkring. Det
det var fandme en sjov oplevelse, og lidt panik i starten, fordi at projektoren med filmen, det spillede ikke 100%, men jeg nåede at redde den. Men det var bare fedt. Altså folk, de var bare topglade, toptændte, de stillede helt vildt mange spørgsmål. Linse, hun var super god. Jeg synes, at mig og hende havde et godt samspil på scenen. Mopper kom ind og var helt fantastisk. Hun skulle bevæge sig midt i det hele i forestillingen, så det er jo bare det, der gør det super fedt. Så nu er det bare hjem på Divaneseren, se en serie, og så er det bare i kassen. Men jeg håber, I synes, det var sjovt at være lidt med på den her tur. Det var i hvert fald det, der var meningen med det hele. Så ja, nu er det bare godnat, og jeg er bare pisseglad. Så tak for det.